Godmorgen. Nej, det er dig. Nå, hvad er det, vi skal lige med? Jamen, vi skal ud og lege rollespil. Og I fik jeg roomtour i går, så der er ingen grund til at vise noget mere. Men vi kan se, hvor rodet der er i det mindste. Og der ligger et bedyne dernede og sådan lidt af hvert. Der står alle vores tasker, står sådan her midt på gulvet. Og så ligger vi sådan en kæmpe... den er i gang med at blive taget. Ja, opvasken er jeg i gang med. Nå jamen, vi skal til rollespil i 3 fucking timer. Og så skal vi hjem. Og skal have noget at spise. Og hvis jeg undrer over, hvorfor vi kun er så lidt. Men det er fordi, at der er 2 af os, der lige er smuttet lidt. Det er fordi Christian og Malte, de skulle sprede. De er smuttet fra gruppen. De skulle lige ud og se på tingene. Og jeg er alt for træt til at gøre det, så det gider jeg sgu ikke. Vi skulle da ikke panik. Nå! Okay. Hvor skal vi så hen nu? Fuck, hvor fedt! Hej. Hej. Hvad hedder du så? Jeg hedder Daniel. Fedt. Ja. Kan du godt lide en sten, eller? Jeg er min kæledyr. Ja. Jeg har den med overalt. Det kan jeg godt lide. Hvordan transporterer du den så rundt og sådan noget? Jeg tager den under arm. Så går jeg. Du er jo på Bornholm lige nu. Ja. Nå, men hvor er det, vi er på vej hen nu? Middelaldercenteret på Bornholm, ja. Tror du, det bliver fedt? Jeg tror, det bliver det fedeste nogensinde. Hvad vil du mene med, at... Vil du mene, at Bornholm burde høre til Sverige eller Danmark? Finland. Jeg synes, det ligger sådan tættest på, at det vil give mest mening, hvis du er Finland. Ja. Så skal vi til Bornholm. Ja. Så skal vi ind i middelalderen. Det gik så ind i fra 2 minutter siden. Ja, slap af. Ja, roligt. Rolig. Mathilde, hvordan har du så med, at vi er kommet i middelalderen nu? Det er meget fedt. Meget fint. Og når man nu kommer hjem fra krig, og så er tilbage på gården, så kan man ikke bruge så svært så meget. Den er jo rigtig god og nyttig. Hele vejen omkring til at fælde brænde, til at bygge med og andet. Hvorimod sværet er dyre, men til gengæld også meget mere præcis. Råd og vin. Alt skal fjernes. Så det kan være, at vi på et tidspunkt skal sende nogle færgebrydere, nogle folk herned i kirken. Det er fedt. Man kan bare lige se det. Der er snore. Det er der bor her. Ja, det gør... Smed. Snor du? Hej. Hej. Du skal lige tæt nok nu. Ja, undskyld. Skal jeg have? Det skal jeg have noget plads. Ja, så er kongernes abe blevet en biskopper. Hvad så? Hej. Så er vi kraftedeme inde på en borg. Jeg er ikke engang købmand. Vil du købe på? Vil du tage Det skal meget hyggeligt. Du skulle blive en biskop. Altid. Det er min store drøm. Ja. Lækker. Jeg synes, at en middelalder, så synes jeg, det er lidt mærkeligt, at du går rundt med en iPhone. Overhovedet ikke. Nej, okay. Ja, så er vi jo så færdige med middelalder til rollespil. Og den er pisse tung, så jeg tror, jeg stopper med at snakke nu. Vi ses. Hvad så, Simon? Så er vi jo færdige med middelalder. Ja. Var det fedt? Det er fedt. Vi lavede jo også rollespil. Nej. Var det fedt? Du tabte? Nej, jeg er rigtig. Nej, du skulle på mit hold. Ja. Og fuck, I fik op. Simon. Jeg var heller ikke. Nej, alle her jeg lige pegede på. Netto. Hvad skal vi der? Perfekt. Hej. Hvor er vi på vej hen nu? Så er
hen på vej over til... Hvor fanden er vi på vej hen? Vi skulle på vej til Hammershus. Nå ja, det er rigtigt, det er vi sgu. Det er ikke nok. Og vi har lommeligt med hele lortet. Ja, for satan. Ja, vi skal igennem skoven. Det er kraftedeme med klipper. Ja, det er kraftigt flot. Og så er der sådan der rød på. Hvordan får jeg et billede af sådan hele klip? Det ved jeg sgu ikke. Du går herned. Fint, er det fint? Ja, det er fint. Hej. Hej. YouTube. Vil du ikke lige lave et stunt til os? Jo, det kan jeg godt. Hvor er det hvide? Ja. Det hvide. Det er sådan her. Ej, det er fint. Skal vi have en til, eller hvad? Eller skal du have dem nu? Vi får det krølle bølle, kalder han. Det er det, vi skal. Vi skal gøre det bare efter. For satan, du... Det kunne du. Du kunne faktisk være lidt død nu. Andreas! Synes du ikke, du skal gå på lin? Altså, jeg skal smage en kæde, det er det jo bare vand. Ej, det er ringen. Ej, Tobias, det er Jørgen her, det er sandt fint. Er det? Nå for helvede. Så... Nej, men så kommer jeg da. Hvis det er så fint, som I siger, så kommer jeg. Ej, det er kraftedeme fint. Nu kan jeg da egentlig godt se, hvorfor du vil have så mange billeder her. Se, det kommer på der. Der er rød på. Prøv at se her. Er det her, du bor, Tue? Jeg er faktisk på det. Det her, det er Fuck, det ser godt ud. Prøv lige herovre. Du har kraftedeme et professionelt kamera der, hva'? Ja, så skal Ole til at hoppe i. Så den kunne jeg fandme godt tænke på. Ja, det er også godt. Nå, vi skal filme, når Ole han hopper i derovre. Ja. Sådan. Vi er eddermame kommet til Hammershus. Ja. Og det er fedt. Det er lige deroppe, man kan faktisk se det. Det er faktisk lidt vildt. Fra en søn. Vi er på vej til Christianshavn. Eller Christiansø. Bussemænd. Hvad glæder jeg mest til på Christiansø, tror jeg? Hvad bliver det fedeste? Og sejle. Og sejle? Ja. Is. Vi skal have is. Ja, jeg krølle bølle. Nej, det er i morgen, det er i morgen. Jeg glæder mig til regnvejret. Fedt. Ja. Tue. Vi er på Christiansø. Ja. Det er vi. Og det er med et hyggeligt sted for os her. Hold kæft, det er hyggeligt, hva'? Jeg synes bare, det er hyggeligt. Synes du også, det er hyggeligt? Ja, det synes jeg også. Skal vi tage nogle billeder? Jeg tager det bedste billeder. Jeg tager simpelthen så mange billeder, som jeg overhovedet kan. Det er sindssygt. Det er snakket. Vand. Jeg synes bare, det er så flot der. Det er bare så ikke at få det snivand til sig.
Du må stand der med hænderne. Der er Brøndby alle steder, også på Bornholm. Se nu bare buschaufføren. Jeg havde sagt det til jer. Han prøvede også på Bornholm. Så vi har fundet en slikkepind, der lige er din størrelse. De kommer langt ud. Vi har lige fået en Apollo. En krøllebølle is. Krøllebølle. En krøllebølle. Og den han er allerede begyndt at spise, så den er god. Nej. Og der er en ekstra ting lige præcis ved det lag, vi står på her nu. Man kan se mere end bare bølgedanser. For Tur. Vi er på vej ind i den sorte gryde. Der er vi. Ej. Det er lækkert. Det er fint. Det er simpelthen natur Bornholm, der vinder noget, det her tur. Ja. Mads. Hvad? Det er simpelthen natur Bornholm, der vinder. Ja, jeg har 2. Hvor den er filmet nu? Filmer den? Ja. Man kunne kun få se mig. Ja, det bliver så... Ja, det er fint. Hej YouTube. Der er ikke mere plads på min mobil, så vi bliver nødt til at stoppe her. Jeg er på vej hjem, og I så måske så meget, men det er fordi, der ikke var mere plads. Så vi ses.